Mikkel, er du fuld? Nej. Nej. Og så noget mandeltape. Og selvfølgelig fucking lort. Er jeg den eneste, hold nu kæft mand, du larmer for meget. Er jeg den eneste indvandrer, som varmer pølser på restemaskine? Det smager rigtig flot. Se, den bliver rigtig god. Den er ligesom, den springer. Jeg hader det her lortested. Jeg hader mig. Stop, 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 stop. Så nu er maden her, og jeg er lige... Undskyld, kan du tage en video af os? Bare lige hurtigt. Okay. Okay. Hvad så, bro? Yes, vi er her. Kan den her magnet bære din mor? Altså, den her, den er sat til at kunne bære 200 kilo. Så det kan den nok ikke. Fuld underlig, mand. Miau.